Hvis du i forvejen har en Wife-bruger på din uddannelsesinstitution, kan du logge ind via knappen Log ind. Du bliver nu sendt ind på Wife-siden, hvor du skal vælge den institution, hvor du i forvejen er Wife-bruger. Du skal altså kun vælge Aarhus Universitet, hvis du i forvejen er Wife-bruger på Aarhus Universitet. Vi leger, at du i forvejen er Wife-bruger på Aarhus Universitet og klikker derfor på Aarhus Universitet. Når du har valgt den institution, hvor du er Wife-bruger, bliver du sendt videre til institutionens hjemmeside, hvor du logger ind med dit brugernavn og dit kodeord. Når du er logget ind, bliver du præsenteret for en samtykkeerklæring, hvor du kan give samtykke til, at din mailadresse bliver registreret i ansøgningssystemet. Når du har sikret dig, at din mailadresse er registreret korrekt, klikker du OK og accepterer dermed samtykkeerklæringen. Herefter åbner ansøgningssystemet op.